Goddag. Jeg har lige den bedste nyhed. I ved aldrig, hvem jeg lige har været på telefonen med. Hvad er det? Jamen, Novo Nordisk, de er kraftigt med ringet, og de vil ekstremt gerne købe vores idé. What? Tager du pis på os? Det gør jeg ikke. Jeg lover, det er 100% legit. De vil gerne købe vores idé. De er jo fascineret med de aspekter, vi har kigget på, den måde, vi har genereret vores idé på. Hvor meget vil det give? Jamen, jeg snakkede lidt de finansielle aspekter, vi kom lidt med i, men de sagde, at det kom omkring 5 millioner kroner for vores idé. Som i 5 millioner kroner. Vi er rige. Altså, vi... At de vil give 5 millioner kroner for ideen. For vores idé. Altså, vores idé, altså... Nu var det jo sådan set mig, der kom op med ideen, vil jeg jo lige sige. Altså, vi gjorde det i fællesskab. Det kan godt være, det var dig, der sagde det, men vi sad der i idégenereret. Alle sammen. Men det var jo mig, der fandt ideen. Ja, det synes jeg ikke. Det er dårlig stil. Jeg synes bare, det er fair, at den, der har fundet ideen, skal selvfølgelig have penge. Så du mener, du skal have alle pengene, eller hvad? I kan godt få en tiendedel. En tiendedel? Nu slager du fandme af. Altså, igen, min idé, vi er ikke kommet videre. Det er bare en idé, og det er mig, der kommer op med ideen. Vi er alle sammen siddet sammen og udarbejdet idéer. Vi kunne aldrig finde på, hvis det var os, der havde sagt ideen, og så skyde dig ud. Jeg tror, altså det er helt crazy, det her. Det er min idé. Det kan godt være, vi samarbejder. Det er vores idé. Mener du det rent faktisk? Vi gjorde det sammen. Det er ikke kun dig. Kan du huske, hvad du har skrevet under på? Dit navn, det står lige her. Jeg har aldrig nogensinde skrevet under på det der. Aldrig nogensinde. Du slog mig. Altså, hvad var det der? Hvad gik der af dig, mand? Tror du skal have dine penge, eller hvad? Ja, mine penge. Det er sgu da ikke dine, det er Jo, vores. altså selvfølgelig, det er da mig, der har lavet ideen. Det er da mig, der skal have pengene. Det står på De kontrakten. er også bare så egoistiske. Det Du står bare på vil have kontrakten. pengene. Ja, altså, det er mig, der har fået ideen. Ja, altså, Rolig. Jeg skal holde din kæft. nej. Nu basser du ned, ikke også? Og det samme gør du. Han kan ikke tage pengene selv. Det er ikke han, det er vores penge. Sig mig, er det der kontrakten? Ja, jeg har aldrig nogen skrevet under på nogen Har du kontrakt. været den over? Nej, altså, Altså gutter, hvad snakker I om? Penge? Hvad fuck? Det gider jeg kraften ikke der. Kæft, man var en pinde. Det er fandme på tiden, mand. Hey! Det er færdigt. Vores penge. Mine penge.